Hold da kæft. Spiller du kort? Nej, jeg er dværg. Her i mit hus, tæt ved banen, og der sidder jeg og tænker på, og hvor skønt det kunne være, og hvis man med dame kunne gå. Mange tusind tak skal I have. Det er næsten alt for galt, det der.